Jeg så over 250 film på et år, og her er hvad jeg lærte om mig selv. En af mine hovedpunkter, som jeg lærte mig selv, det er helt klart, at jeg faktisk elsker gyserfilm. Jeg mindes, at det var starten af mit år 2025, som er det, jeg tager udgangspunkt i. Der havde jeg skrevet på et review, som jeg vil tage op her. Jeg kan ikke huske, hvad den specifikt hed, men hvor jeg havde skrevet, at jeg havde det gyserfilm. En af de helt store ting, som jeg har lært om mig selv, efter at have set 250 film, det er helt klart, at jeg faktisk er en gyserfilmmand. Jeg troede i starten af året, at jeg virkelig havde gyserfilm, og det havde jeg endda skrevet på det her review. Men efter at have set alle de her film på et år, har jeg fundet ud af, at jeg elsker gyserfilm. Det er noget, jeg ikke kan få nok af, og det er helt klart en genre, man faktisk kan tilvende sig. Fordi jeg var ikke særlig vild med det her i starten, men kig på nu. Jeg elsker det nu. En anden ting, jeg fandt ud af, er, at jeg elsker at følge specifikke instruktører. Der er nogle instruktører, som jeg bare slet ikke kan få nok af. Det viser de her statistikker her, hvor jeg blandt andet har set 14 Cronenberg-film, og det er bare titler i sig selv. Der er nogle af dem, jeg endda har set flere gange, og jeg har så udover det, når vi lige taler om Cronenberg, fundet ud af, at min yndlingsfilm er Shivers, som er hans første biografudgivelse. Ja, den synes jeg er fantastisk. Det er helt klart min indtil videre all-time favorite. Udover David Cronenberg, så kan man jo også kigge på sådan noget som David Lynch, som er også en, jeg har dykket ekstremt meget ned i. Så det er i hvert fald to af de hovedinstruktører, som jeg har fundet, at jeg virkelig godt kan lide at dykke ned i. Så det er noget, jeg også har lært af mig selv. Og så dem af jer, som kender mig, I ved jo så også godt, i forhold til det med gyserfilm, så elsker jeg body horror. Det passer godt med mine 2 pointer, jeg har lavet. Altså det her med, at jeg for det første har fundet ud af, at jeg godt kan lide gyserfilm, og at jeg så godt kan lide David Cronenberg, som er kendt for at have lavet nogle af de mest ikoniske body horror film, som er The Fly, har jeg ikke set endnu. Som egentlig er hans mest kendte værk inden for body horror. Til gengæld har jeg jo set Crash, som også lige i tiden faktisk er ret meget op, som en af hans helt store værker. Og så har vi jo sådan noget Videodrome, som er fantastisk også. Elsker den film, og selvfølgelig Shivers, som til en vis grad er body horror, men egentlig også bare lidt en fiktion zombie-film. Men det er i hvert fald body horror. Elsker det. Jeg kan ikke få nok af det. Det er virkelig en af mine yndlingsgenre of all time, tror jeg faktisk. I hvert fald lige nu, der er sådan en genre, jeg ikke kan få nok af. Jeg fandt så faktisk også ud af, at jeg ikke er så god til at se de mest anerkendte film. Der er de her lister på Letterboxd, hvor der er sådan nogle top 250 mest sete film, eller top-rated film på Letterboxd. Og dem har jeg selvfølgelig set en procentdel af, fordi at nogle af de film, jeg elsker, er jo nogle af de her film, som er på de her lister. Men det er slet ikke alle, jeg har aktivt været inde og prøvet at gå efter. Ikke fordi jeg tror, de er dårlige, men det har bare ikke lige været min hovedinteresse lige nu. Det har ikke været at skulle se de mest anerkendte film. Jeg tror måske, at jeg har lært, at jeg godt kan lide at dykke ned i nogle specifikke genrer eller specifikke instruktører. Og når jeg så sidder i de genrer af instruktører, så kan jeg ikke lige komme ud af det. Så jeg tror måske, det er en af de grunde til, at jeg ikke har været så meget inde over de her top 250 lister, som der er på Letterboxd. Fordi det har ikke lige været mit fokus, hvor jeg ved, at der er nogen, de går aktivt efter at se de mest anerkendte film. Ud fra det statistik, jeg har jeg fundet, at jeg ikke er så god til at se de nye udgivelser, når de kommer ud. At jeg egentlig venter noget tid, eller i hvert fald prøver at følge med ved at se en masse film fra 80'erne, frem for at se de film, som rent faktisk er kommet ud i 2025. Det er også sådan en ting, det er, at jeg venter med at se filmene. Men det vil jeg egentlig også godt kunne gætte selv, fordi at jeg er ikke så ofte i biografen. De gange, jeg har været i 2025, der har jeg blandt andet været inde at se Kira. Så i hvert fald nogle ældre udgivelser har jeg været inde at se. Seven var jeg inde at se i biografen også. Så det er ikke fordi, jeg tager ind for at se de nyeste film. Hvilket jeg føler, det burde man
faktisk gøre lidt oftere. Også fordi jeg har for nyligt for eksempel set Project Hail Mary, som jeg faktisk er lidt træt af, at jeg ikke fik set i biografen, fordi fantastisk film, som jeg burde have set i biografen, kan jeg godt mærke. Altså den var fantastisk, den fik mange følelser frem egentlig, selvom at det handler om et forhold til en sten, så det er lidt. Men de ved godt, hvad de lavede her. Det kan man ikke komme ud om. Jeg har fundet ud af, at jeg godt kan lide film, der har AI ind over sig. Og det er måske lidt kontroversielt, at man kan lide det. Men det er for eksempel Harmony Korine. Hans film Agro Drift og Baby Invasion. 2 film, jeg virkelig godt kunne lide. Så er der for eksempel også noget Late Night with the Devil, som også brugt AI til at lave nogle af deres ting. Og det ved jeg også, at sådan, har været nogle kontroverser om, at folk har været meget uenige om, at det skulle bruges til at lave film med. Den havde en lidt kort obsession med. Jeg har en idé om, at det er fordi, der ikke er så mange værker lige nu, som omhandler, eller som gør brug af AI. Så jeg tror måske, det er derfor, at det lige har holdt mig lidt tilbage, for rigtig at kunne dykke ned i den sådan, genre, eller i hvert fald virkemiddel i filmen. Men de film, der har brugt det, eller i hvert fald de film, jeg har fundet, som har brugt det, har virkelig været gode. Og det er blandt andet, som jeg nævnte, Agro Drift, Baby Invasion, Late Night with the Devil, og så faktisk også Paradisets Børn, og Den Anden Side, som faktisk egentlig er en dokumentarserie, men den dykker faktisk ned i AI specifikt, og det var kæmpe op. Virkelig fed præmis at dykke ned i. Kæmpe anbefaling herfra. Ja, altså det er egentlig sådan mit korte uddrag af, hvad jeg har lært om mig selv, ud fra en masse statistik. Har til sidst lige jeg scroller lige igennem listen over alle de ting, jeg har set i år, så kan jeg måske få en idé om, hvad jeg har set. Ellers vil jeg egentlig gerne bare lige sige, hvis du ser med, tak for det. Jeg gør jo det her for hyggen, og for at dele noget af mig selv. Så ja, tak fordi du måske ser med, og hvis du gerne vil se noget mere, så er det faktisk ret motiverende, hvis at du skriver i kommentaren eller laver et like, fordi så ved jeg, at der er nogen, der måske kan lide at se det. Ja, men i hvert fald, det var min lille snak om, hvad jeg har fået ud af at se over de her 250 film på et år. Jeg håber, I nød min lille snak. Ja, tak fordi I så med.